Jeg er nissolog, og jeg ved alt om nisser. Og denne her jul vil jeg fortælle dig 3 hemmeligheder, hvordan du kommer tæt på nisserne. Nissehemmelighed nummer 1. Det bliver mystisk og spændende. Gør det ikke alene. Tag din familie med. Vi skal nemlig lave nissemagi. Først skal vi finde et hemmeligt sted. Og det kunne være lige her. Og det man skal bruge, det er, at man skal bruge nogle kogler, eller nogle sten, nogle blade, eller nogle bær. Prøv at se her, hvad jeg lige har fundet her. Og der er et rigtig flot sted her, og et magisk sted. Og jeg har nogle bær i forskellige farver her. Og så lægger man dem lige op. Du skal se, så lægger man dem rundt her. Og så laver vi 2 cirkler. 2 magiske cirkler. Og det man nu skal, det er, at man skal tage sin familie i hænderne, og så skal man gå rundt om cirklen, og så skal man synge sin yndlingsjulesang. Og min er selvfølgelig På loftet sidder nissen med sin julegrød. Og så går man rundt og synger. På loftet sidder nissen med sin julegrød, så god og sød. Og når man har gjort det, så ved nisserne rundt om i landskabet, som jo har holdt øje med det her, at man ikke vil med ondt, at man gerne bare vil være deres gode venner. Så skal man faktisk bare stille sig og vente. For lige pludselig kan det være, at nisserne dukker op. Og nu til nissehemmelighed nummer 2. Nisser elsker mad, og allermest elsker de faktisk rosiner. Og de er vilde med, hvis det bliver serveret rigtig lækkert. Så lad os se, om vi kan finde noget. Kom. Så skal vi starte med at finde noget bark, så vi ligesom har en tallerken. Og der er noget her på træet her, der tager jeg lige noget bark her. Prøv at se. Så er det ligesom et nisselangfad. Nu er der ingen blomster. Men så prøv at se her, på denne her busk. Der er nogle meget, meget flotte røde bær. Og så tager vi lige et par af dem også her. Sådan her, skal se her. Og skal se her, så. Og så har jeg lige i lommen her, du skal se her, så her. Så kan man lige lægge et par rosiner, jeg havde der. Ej, hvor lækkert med, og lidt bær her og der. Så har vi lavet en rigtig flot anretning, og det kan nisserne ikke stå for. Og nu tror jeg, vi skal gå, for de kommer altså kun, når vi er gået, for de er altså lidt generte. Nissehemmelighed nummer 3. Der er mos overalt i skoven, og vi ved, at nisser elsker mos. De bruger det til dyner, og de bruger det til gulvtæppe, og de sætter det på væggene. Et helt klart nissespor er, hvis man finder noget mos, og der er taget noget fra det, så kan det kun være en nisse, der har gjort det. Så nu skal vi se, om vi kan finde et nissespor. Nej, nu tror jeg, vi har virkelig fundet det rigtige spor. Det her er helt garanteret et ægte nissespor. Og det er nisse, der har taget et stykke med hjem her, og det har garanteret været brugt til en fodskammel eller hovedpude. Vi er simpelthen så heldige, der er en nisse i området. Den kan være lige her et eller andet sted. Den står måske og kigger på os lige nu. Tag dine venner og familie med ud i naturen. Ja, måske kan I lokke nogle nisser frem. Og I ved, at I har været tæt på nogle nisser, hvis I oplever den gode julestemning.